fucking gay. Der er kræfter med en, der kører 90. Man rammer jeg ikke, altså. Når de flækker der bagfra. Okay, fejl med mænd, og det gør bare også. Jeg så fucking go! Altså, jeg havde bomben, så den ligger derinde. Du skulle ikke have givet mig den. Er det fucking homo eller Gå nu væk, klamme bøs. hvor en træt på en afsmag med fede. Og for foran! Altså, sidder der en derinde. Altså, hvad laver lille? Oh my god. Altså. Hvad laver lille? Lille. Nå, jeg sagde, hvad laver lille? Hvad Jeg vil laver også lille? Vil jeg også lagge, dude? I'm ked af simpelthen ikke. Tænk at der overhovedet har... What? Lækker! Headshot hacker. Han har bare fået han har bare sat sit internet ned, så han lækker mere, og så ligner det, at han er pisse dårlig, men Han rammer bare lige i hovedet.